Nej. Olé. Kan jeg få den? Hvad er det for, når du spiser? Olé. Den spiser vi udenfor. Det har I indenfor. Olé. Nej. Dygtig, Olé. Dygtig. Olé. Hvad spiser du? Vi spiser det her. Vi spiser det her udenfor. Nej. Det var noget lort, det der, Oliver. Oliver, hvad spiser du? Oliver, kom nu! Nej! Ja, okay. Nej, ikke den heller. Nej, ikke den. Nej. Nej. Nej, nej. Oh, shit. Nej, Oliver. Nej. Nej. Nej, Oliver. Nå, fandt du en mus. Så er vi snart hjemme. Hvordan føles det? Ikke spis. Du skal ikke spise fugler. Ikke spise fugler. Okay? Nej.